hvordan er det egentlig at være Emil Larsen sådan lige nu? Det kan godt være lidt hårdt til tider. Det er klart, det går ikke helt som forventet, både for mig personligt og for klubben og OB. Så det er selvfølgelig lidt hårdt. Hvad gør du så for at holde humøret alligevel? Ja, men jeg synes, jeg prøver på træningsbanen at arbejde hårdt og finde frem til min form, som jeg ved, jeg har vist før, som også kan hjælpe OB med at få nogle point. Og det er det, jeg satser på, og det er det, jeg ønsker, at det skal lykkes. Der er rigtig mange, der mener en hel masse om dig, både som fodboldspiller og som person, og din måde at agere på banen og alle sådan nogle ting. Hvor meget lægger du egentlig mærke til, hvad folk mener om dig? Jeg lægger mærke til det, når jeg bliver påtaget af folk, jeg kender, som hører det. Jeg følger ikke så meget med i det selv. Men jeg ved, der bliver skudt skarpt på mig. Og sådan er det nogle gange. Men jeg prøver at arbejde hårdt på træningsbanen og komme over den periode, vi er i nu. Hvordan så hernede på træningsbanen og i omklædningsrummet til kampe? Fornemmer du den samme kritik af dig der? Jeg har det godt med holdkammeraterne, med Ove og hvem der ellers er omkring holdet. Og det er ligesom det, jeg fokuserer på, at vi har et samlet projekt om at få det her til at lykkes og at komme højere op i tabellen. Og det er det, jeg har fokus på, ligesom alle de andre i truppen har. Hvad er det så, der gør, når man er i en lidt sur periode, at man ikke bare graver sig dybere og dybere ned? Jamen, så må du prøve at finde nogle ting uden for fodbolden, der kan give dig det glæde. Det er klart, at jeg synes, det er sjovest at vinde fodboldkamp og lave nogle mål. Det er det, jeg får glæde af. Men når det ikke lige kører, så må man finde andre ting, og der må det uden for banen, man skal prøve at finde det. Ellers er det hårdt. Kan man også bruge det til noget positivt? Lære noget af at være i sådan en situation her? Ja, helt sikkert. Jeg synes meget, det er mentalt også i hvert fald, man kan lære af, og det skulle gerne styrke en til, når du kommer over den periode og se fremad, så kommer du styrke ud af den, og det håber jeg også på, at jeg gør, ligesom de andre gør. Folk snakker meget om det her med Larsen, og så var der det der Brøndby der, og så nogle op- og nedture og sådan nogle ting. Hvor meget tænker du over alle de ting, der ligesom er sket for dig i den seneste halvandet? Ja, men ikke så meget. Igen, det fortid, det ligger i min verden langt tilbage nu. Så der er ikke nogen grund til at tage med det. Jeg har sagt det, jeg skulle i den sag, og føler ligesom ikke, at det behøver at komme mere. Det er i hvert fald ikke noget, jeg opsøger. Så fokus er et andet sted i dag? Fuldstændig. Det er 100% fokus på vores situation nu. Og den måde, jeg kan udvikle mig på at ramme min form forhåbentlig meget snart, det er det, der er fokus på, og ikke det, der er sket. Når nogen tv zoomer ind på et billede af Emil Larsen, der går og kigger ned i jorden og sådan noget, og siger, at han er helt modløs, og han er umotiveret osv. Kan du fortælle, hvad det er, der går igennem dine tanker i disse situationer? At folk er på et lavt niveau, det vil jeg sige, at tage sådan nogle små detaljer, men selvfølgelig at det er klart, det er hårdt for mig, og det er hårdt for holdet i perioderne, og så prøver de at grave frem i små tilfælde, at der lige en, der skærer lidt ud, og det var så meget, det gik ud over, og det sådan er det. Vores næste kamp, søndag mod Hobro. Hvordan håber du, vi kommer til at opleve Emil Larsen i den kamp? Hvis jeg skulle drømme stort, så drømmer jeg om, at vi vinder, og jeg laver et par mål. Så kunne det være sjovt at se, hvad folk snakkede om bagefter og skrev. Det ved jeg. Men i hvert fald en sejr, det er det, jeg håber allermest på. Og dine tanker og dit fokus er på kampen for OB? Det er 100% på kampen på søndag og videre frem, så OB kan komme højere op i tabellen. Det er det, jeg håber på.